jo lige sætte et par batch ind, så man kan se, hvordan det foregår, når man kører. Og som sagt er der jo sat med den rigtige afstand her. Så det første lag, det kører ind der. Så kan jeg lige skrue den her af. Hvis nu du kigger herover, så kan du se, at jeg har nummereret listerne, og jeg har forboret ind her, mens jeg har legnet op, så det kommer til at passe. Så nu vil jeg lige skrue dem her af, så jeg kan sætte det næste lag på. Sådan der. Og så kan jeg lige vise, at det er relativt nemt at sætte næste lag på. Jeg får det lige til at passe her. Sådan der. Og så har jeg en klods her, som jeg banker det ind over. Sådan der. Og her har vi også en. Sådan der. Og det vil sige, så får man sådan en pæn og ubrudt isolering. Og så, når det er gjort, nu skulle jeg jo egentlig køre videre deroppe, men så skruer jeg vægten på. Ja. Og så kan jeg jo lige tage et stykke 45, bare for sjov skyld. Har jeg også. Og hvad har vi her? Der har vi 28,5 og sådan noget, så det bliver en cirka 29 skarper. Sådan der. Og så putter vi den her imellem. Sådan der. Og så vil jeg også godt lave en mere. 29. Der. 20. Sådan der. Og så, ja, så skal jeg nok have en plade, fordi nu skal den jo om bagved heroppe. Så der har jeg egentlig regnet med at tage et stykke nationalit, så den kan glide op under her. Men bare lige for at illustrere det, så kører den jo, den skal op under, altså ind bagved her. Men så kommer den til at ligge der og så fylde ud, ikke? Og så kommer dampsværden ned her og op her nede på bunden. Og det der så mangler, det laver jeg en strømmen, der bliver sælet de der 2 steder. Så er vi jo kommet herover, og der har jeg jo sat de der 2x95 på. Og så bare for kameraets skyld har jeg sat de her 2 vandrør op. Der skal jo også en herop og en derned. Og de der, jeg fik sagt det lidt forkert før, at det er den plan, og så lægget heroppe. Følg sad, sådan der. Og det her, det er så en OSB-plade, som bliver limet og skruet heroppe i, så den tager trækket, kan vi sige. Og så skal dampsværden, den skal selvfølgelig ligge herinde, men jeg mangler at putte 45 ind imellem her. Men nu vil jeg koncentrere mig omkring de der 95 til at starte med. Men det er det næste step. 45 imellem her, og så dampsværden på. Og så kan jeg lige vise herover. Jeg vil godt have en lille vinkel på nicherne. Og jeg har lavet, jeg ved ikke om man kan se det herinde. Altså jeg har lavet en not, og så har jeg sat plastikken, og så en MDF-strimmel her, og akryl, og klammer det godt og grundigt til, så jeg har en god forbindelse med plastikken her. Og så en 12 mm
MDF-flade her med lidt vinkel på. Her. Sådan der. Og den skal så have forbindelse med USB-pladen, der kommer her. Måske via en lille hjørneliste eller et eller andet. Og så får det klappet sammen her og videre rundt. Ja, det føler jeg, det bliver en god, stærk samling. Og så vil jeg nok bare beholde MDF-pladen her, og så til slut en gang gipsplade uden på USB-pladen. Så. Okay. Ja. Er det nogenlunde? Så det bliver en niche med lidt hældning på, eller vinkel på. Ja, det gør det. De kommer til at være sådan lidt. Det er jo godt. Det er jo godt for lysindfaldet. Ja, jeg kan godt lide, at der er lidt. Her. Jeg kan ikke lige sige, hvad vinklen er, men men det 12-15 grader. Altså sådan noget lignende her, ikke? Sådan der, ikke? Ja, men det er rigtigt. Det giver jo lidt bedre lysindfald. Sådan der. Ja. Og så herop bare vandret. Så